Meget omkvædet. I kører bare, men I må bare gerne synge rigtig højt, fordi så kan jeg få det med her. Nej, bare synge Rygaard. Der skal ikke. Det er lige meget, det ikke rimer. Jeg ved ikke, hvad I kan finde på. Er du klar? Det kører. Med sne og ligge så. Og så, ja. Og luften fyldes med sne og pagehår. Okay, det tager vi. Altid uforladet. Er du klar, Ellen? Ja, jeg har hele tiden film. 1, 2, 3, 4. Når lysene tændes her på Rygaard, og luften fyldes med sne og pagehår. Når du går tæt på mig for at følge dig, så ved jeg, det er jul endnu en gang. Ej, jeg kommer nødt til at tage den igen, hvor jeg ikke griner. Jeg kan ikke holde det stille. Jeg skal prøve at tænke på noget alvorligt imens. Ja, vi kører bare. Det er klar. Her på Rygaard. Er du klar? Ja, den kører. Den kører. 2, 3, 4. Når lysene tændes